Så er vi lige ude på vores daglige morgentur her. Freja vågen klokken, hvad var den? 5? 5? Derimellem. Og så prøver jeg at lægge hende ind til mig. Det lå hun bare myret rundt, så sov hun i hvert fald lidt mere. Jeg lå fik arme og ben i hovedet, der er muligt, hun var helt. Ja, du sov uroligt, Freja, men du fik dig såret. Det var bare mig, der sidder og fik spark i hovedet. Men der, så nu jeg er rimelig kvæstet. Nå, men nu vil vi ud og gå en lille tur, og så skal vi se, om vi kan lige komme over til nogle pokestops. Freja, hun har sin lygt med. Så ja, lad os komme afsted. Ja, har du lampen og lygten med, så vi kan finde pokémoner? Mm. Har du det? Mm. Er du dygtig, du er? Ja, god skat. Hvor er de henne? Er de hernede? Mr. Mime, han gemte sig dernede i går, Freja. Så vil han have mig ude på golfbanen. I mørket, det turde far ikke. Skal vi prøve at gå ned og se, om han er dernede nu? I går, der var der en der var der en hernede, der er sådan nogle golfbaner hernede bagved. Og så i nat, eller i det her klokken 12, der var ude og chill rundt, der, hvad hedder det, der var der en Mr. Mime, og den er altså sådan, okay, altså det er ikke en, man lige stod på sådan. Så jeg ville dernede og se, og så kunne jeg bare sådan lige blive med sådan at cykle rundt, og jeg kunne se sådan, han var lige i nærheden, og hver gang jeg kom lidt for, altså de ville have mig, han var inde på golfbanen, ikke? Og det var helt bælragende mørk, og det havde jeg simpelthen for meget nøje til over, at jeg ville gå ind og gøre, mand. Og nu, der vidste jeg ikke, hvor sjældent han var. Så hvis jeg vidste det nu, så havde jeg fandme gået derind, jeg havde mand. Skal vi gå ned og se, om Mr. Mime er smuttet? Kom du, Tykke, kom. Og jo, til lige jer, der ikke har set de to vlogs her i går og i forgårs. Det er fordi, jeg spiller Pokémon Go. Sådan en app til Pokémon. Hvis I ikke ved, at Pokémon er, så er I sgu for tabt. Men okay, det kan faktisk godt være, der nogen, der ikke ved det. Lige nu, der kunne jeg faktisk godt komme på en milliard andre ting, jeg hellere ville, end at ude og gå lige nu klokken lort om morgenen. For eksempel, Freja, for eksempel at sove. Og sove lidt mere. Og sove endnu mere. Og bare sove. Har du hørt om det, Freja, at sove? Nej, det har du nemlig ikke. Du er bandit, du er! Nej, men man kan da fange nogle pokémoner imens. Freja, hun hjælper til. Vi har ikke fundet nogen rigtige endnu. Eller jo, der har været nogen, men det er de der. Nej, det har der faktisk ikke. De er bare i nærheden. Freja, der ligger en Magikarp lige der. Prøv at se den. Så der fanger vi den. Yes! Vi fangede Magikarpen. Lad os fange med lige den mest legendariske Pokémon nogensinde. En Magikarp. Står midt ude på en golfbane. Midt ude. Freja fik en golfbold, og jeg og han fik en Mr. Mime. Ja. Nu kører vi med normal lyd igen. Freja er lige puttet, og jeg vil lige få redigeret. Vi fangede Mr. Mime, så I kunne se, der var en mere Mr. Mime derude. Jeg tror, jeg henter ham i morgen, eller i aften. Men jeg vil lade være med at snakke med om Pokémon. Men min dag synes, det er sjovt. Men det må jeg lige skrive. Yes, jeg vil få redigeret. Så vi vågen for middagslur. Freja her. Og jeg nåede lige at redigere ind. Hun valgte kun at sove en time. Nu går vi lige en lille tur for at få noget luft.
det her Pokémon her. Man kan virkelig sige, at man kommer ud og ser nogle forskellige ting. Lige pludselig så står vi bare midt ude i ved en gård, en kæmpe gård, med mulige kunstværker rundt omkring og sådan noget. Vi får noget luft fra isen. Og det er Pokestop, det her. Fuck yes. Det kan godt være, at han kun havde en Pokémon, men fuck yes. Så nu er ligesom mit første center. Det er så lang tid, jeg har det. Her kommer der i år 2005 milliard til at være et supersygehus, som har kostet for meget. Men som vi kan se, så er det tre rammegraver, der skal til at lave den. Der behøves ikke mere. Ikke for at bygge et supersygehus. Altså, vi er jo på Fyn, ikke? Alternativt bare, at vi skulle til at bruge alle mulige penge på alle mulige. Det der, det skal heller ikke skynde os, vel? Har et fint sygehus midt inde i byen. Det må også have kostet for meget. Så. Og det der, det kan godt stille og roligt. Det er jo sikkert. Nej, nej, nej. Alle ved jo, at hvis det tager længere tid, så koster det mindre. Super. Jeg mødte lige en træner mere. Det er utroligt mange, der allerede sidder og spiller det og har det sådan der rundt omkring i forhold til, at det ikke er kommet ud i Danmark endnu. Men kæft, det er sjovt, man. Bare se, han sad og spillede det, for han sad bare trykkeløs. Så spurgte jeg ham, hvad time er du på? Så sagde han, blå. Så sagde jeg, rød du. Og så kiggede på hinanden, så gik vi hver fra sit til sit. Intens øjeblik. Jeg så lige en mere, han lige cyklede forbi, og der kunne jeg se han, på hans telefon, at han havde Pokémon åben. Alle de spiller det, altså. Jeg tror, alle de spiller det. Helt seriøst. Hver gang jeg ser et menneske gå forbi med sin telefon i hånden, selvom alle har sin telefon og hænder nu til dags, så tænker jeg, fuck mand, det er en træner derovre. Det er helt vildt, mand. Han havde det åben. Han tog det lige op, han cyklede rundt. Hvad han ikke ved, det er, at der også skridttæller i. Så hvis du cykler, har jeg fundet ud af, så skal du bevæge telefonen også. Og så må du ikke bevæge dig mere end sådan noget 5-6 km i timen, cirka. Tror jeg. Jeg ved ikke lige helt det med km i timen. Jeg ved i hvert fald, det er med, at den tæller, om det ryster eller et eller andet kogeren. Men alle de spiller det. Han der cykler lige der, han spilte der. Han havde lyd på. Ah, men altså. Jeg kan. For helvede, mand. Jeg skal levele op nu, mand. Hvorfor er det, du har bare tæer? Skal du have sokken på? Du skal have sokken på. Skal du have sokken på? Du skal have sokken på. Du skal ikke tage sokken af, tykker. Hvis du tager sokken af, så bliver det koldt på fusserne, gør det ikke? Ej, du er en bandit, du er. Du er en bandit. Så er vi hjemme igen. Så er vi hjemme igen. Jeg sætter lidt tid på, hvornår vi gik, og hvornår vi kom hjem. Eller, ja. Så må jeg lige prøve, om det var lang tid. Det kan jeg se med de klip, vi har optaget. Yes, men lad os komme ind. Freja er puttet. Undskyld, hvis jeg har mad rundt om munden. Jeg skulle se, om jeg havde sat den til at optage det her. Jeg er lige på vej op til købmanden hurtigt for lige at købe nogle provianter. Guldcola. Så tror jeg bare, jeg skal slappe af nu. Bare chill, vi har gået rundt hele dagen. Altså sådan, helt seriøst, vi har hjernen rundt og let efter Pokémon, og det har bare været super hyggeligt, det har. Jeg skulle lige så sige, der er en Pokémon, der går derovre, men det er bare en meget rød kat. Jeg virkelig ønsker, at jeg kunne cykle med uden hænder på den her cykel her. Men det er simpelthen umuligt. Nu skal jeg bare hjem og chill. Jeg
Skal vi se, om jeg også kan få klippet den der kage, energikage-video, det er færdig. Så den nok kan komme op. Men ellers så... Ellers kører det fint. Har I haft en god dag? I kan jo lige kommentere det nede i kommentarfeltet, sjovt nok. Det kan altid være rart at høre, at vi har haft en god dag. Vi har i hvert fald godt brugt. Efter at have gået med de 8 km. Og været midt ude på en golfbane, har vi også været der. Nå ja, jeg skal måske slappe af nu. Kan jordbær bare gro, uden at man har lagt noget? Altså, er det ikke et jordbær, det her? Et mikrojordbær. Fuck, det kan godt være, det er noget andet, der er nogen, der er ude, der ved mere om sådan noget. Men jeg gør, der sidder og griner lige nu, men det ligner et jordbær. Kæft for mærkeligt, mand.